crack, målrettede reklamer til konspirationsteoretikere. Take 3. Er vi klar til at fucking bryde det ned på YouTube med nogle sandheder, hva'? Der er mange, der måske tror, at crack kun er sådan en whisky for eliten, der ligesom trækker i trådene. Sådan er det faktisk slet ikke. Den er også til jer, der er skeptiske over for vores folkevalgte regering. Hva? Hos crack, der mener vi, at det eneste, der skal ligge fladt, det er jorden. Med sin våde, men blide, bløde smag af saltkaramel, så er crack ikke bare den første whisky, der glider nemmere ned, end de løgne NASA har stopfodret fårene derude med i årevis. Det er også den første bæredygtige og dansk producerede shush, der tør stille de spørgsmål. Ingen andre alkoholvirksomheder tør. Hvor var Melvin Kakusa under mordet på Olof Palme? Er det månelandingen, der er fake? Eller findes månen overhovedet? Bryd fri af tankekontrollen, brødre og søstre. Bryd fri! Og køb noget crack. Nyd et dejligt glas crack, fyldt med sandhed, uafhængigt. Alt det der. Sammen med alle os andre. Crack! Vi er flere, end de tror.